alle sammen, og velkommen til. Vi har valgt, at vi vil prøve at lave vores eget slowfeedernet i dag. Så til det, så har vi været i Nyborg og købt et trailernet. Ja. Og så har vi købt karabin her. Også i Nyborg. Og så skal du bruge en saks. Ja. Så skal vi komme igen? Ja! Vratnettet kommet op og hænge, og det vratnet vi har købt her, eller det trailernet vi har købt, det er 203 x 128 cm, ligesom vi viste før. Og det kan man få i både mindre og større, så det er jo alt efter hvor meget vrap eller hø, eller hvad man kan sige, der skal i det. Som vi kan se her, så har vi brugt snoren til at sno her på begge åbninger hele vejen op. Og øverst oppe, der har vi så snoet det om den ene side, sådan så at vratnettet det kan åbnes her. Og så har vi igen snået det ned ad den anden side. Trailernettet det har vi givet 79 kroner for i Harald Nyborg, og det giver man lige meget, hvad for en størrelse man skal have. Og karabinhærene, de koster fra 14 kroner op efter, alt efter hvor store de skal være. Så her er dit slowfeedernet.